lige at blive kaldt bugtaler. For det er jo det, du er. Ja, det er ren information. Så tager vi det, som det er. Kan man improvisere, når man laver? Ja, det kan man godt. Bugtaleri. Den nye modstander, det er en artist, og gode artister, de hænger så bekendt ikke på træerne, men det gør han heller ikke. Han står ved pulten. Det er bugtaleren Preben Palsgaard.